Thrive 360, det er et sundhedsfremmende koncept. Vi laver motion til noget sjovt, til noget let tilgængeligt og til noget, som alle kan være med på. Fordelen ved at få pulsen op i arbejdstiden er, at man lige efter sådan pulstræning har øget fokus og mere energi, og hjernen er simpelthen bare skarpere. Og hvorfor ikke lade det komme til gavn for medarbejderne og virksomheden i arbejdstiden, i stedet for når folk er gået hjem fra arbejde? Det, der gør vores koncept anderledes i Thrive 360, er, at vi gennem vores faglighed som henholdsvis fysioterapeut og psykoterapeut, kommer de her 360 grader rundt, så vi både favner det fysiske og det mentale aspekt af sundheden.